runde af korte pitches. Og dem, som vi har hentet op på scenen, at de får 3 minutter hver, så lige at sige kort, hvad det er, at de står og præsenterer her i dag. Det kommer til at dreje sig om elkøretøjer, og det, vi skal høre, det er forskellige tilskudsmuligheder til elkøretøjer. Og vi skal høre om vehicle to grid. Og den, der ikke ved, hvad det er, så kan det være, at de bliver meget klogere på det lige om lidt. Og så skal vi høre noget om et produkt, der er en elskuter. Og det skal vi høre lige nu. Det første, vi skal høre, det er med den projekt fra Rikke Murstaden om tilskud til elektriske varevogne og World Grid. Værsgo, Mette. Hej. Jeg tror lige, at jeg vil starte med at sige, at Region Hovedstaden kender I alle sammen, men egentlig også på grund af digitalerne. Region Hovedstaden har et elbilsekretariat, der er på Copenhagen Electric, og vi har faktisk eksisteret i 4 år. Meget af det, vi har lavet hos os, det er at sikre en omstilling både hos os selv, den kloge regionen selv kører i. Vi har hjulpet rigtig mange af kommunerne i deres omstilling, og vi er i fuld gang med at hjælpe virksomheder, fordi der er mange bilture, som er ret faste og derfor nemmere at omstille til. Vi erkender rigtig mange af nogle, der forlanger derfor at regne elbilister, men der er rigtig mange steder, vi gør. Noget af det, vi er gode til i Copenhagen Electric, det er at få nogle idéer og søge nogle penge, så dermed har vi også muligheden for at blive tilskud. Og det har vi gjort, vi har fået penge fra Energistyrelsen til det, der hedder Erhvervsstyrelsen for el. Det vil sige, at vi giver tilskud til virksomheder, der ønsker at købe en elvarevogn. En af de virksomheder, der har gjort det, det er Kaos CDK, der kører i byen og vedligeholder vores bus, læs, skure, og jeg ved, at de også kommer rundt på en af de andre produkter, vi får præsenteret lige om lidt. Og de har købt nogle elbiler gennem os, og i forbindelse med det har de også haft et ekstra batteri inden, der gør, at de har kunnet trække strøm til det værktøj, vi har skulle bruge ude i byen, der savtryk skuling af, når vi skal vaske skurene af. Og der er, jeg kan ikke tale det uden ad, men i løbet af 6 år, så er den mere fællesbil elbil, der har kostet, den er tjent ind i forhold til vedligeholdelse og rigtig udgifter. Og så er der også en samfundsmæssig ret stor vækst på det. Det vi har mulighed for at give, det er faktisk 20.000 til en elvarevogn. Det skal være ny en, må ikke være en, der er brugt for penge, kommer fra Energistyrelsen, så det er statslinjen, der bliver til nye. Eller hvis man ønsker en VOTG-scanner, jeg vil ikke fortælle, hvad det er, for det kommer man fra et svært at gøre. Og så, eller et LPS-galleri, det var det her ekstra 1 kW. Så hvis man hører mere om betingelserne for at kunne få den her støtte hos Copenhagen Electric, og hvad, hvordan I ellers skal hjælpe. Vi har også nogle pakker, hvor vi giver noget tilskud til, hvis man har lavet en flådeanalyse. Der findes nogle rigtig dygtige flåderådgiver, Claus fra Klimarens her i dag, hvor vi giver et lille tilskud til, hvis man er i gang med det. Så vi har forskellige muligheder, både for at give noget støtte, vi kan give noget vejledning og sende jer den rigtige retning, hvis vi har brug for at vide inden for at købe elbiler. Så det var det, jeg vil sige. Jeg står på nummer 1 lige herovre. Tak til Mette fra Region Hovedstaden, som står herovre.